Ja. Rosie. Rosie. Jeg råder til Mac, han bare skal faktisk på se. Nej, jeg havde ikke gået stykker. Ja, det er ikke engang løgn. Hold de kæft, mand. Der er vores PLC. Har du fucket det hele op, eller hvad? Hallo, Barry. Hvor du hvad? Vores klemmeret. Han kommer for simpelthen til sådan der. Automatsikring på PF4-relæ. Læg de her herinde. Det er det, du skal gøre. Det her, hvor hovedluften kommer ind. Så får han helt dit lort. Og så går den så ind her. Hen i en røde. Så går den så ind der. Vi har en sensor siddende på magasinet der. Optisk sensor der. Så har vi 2 sensorer siddende der. Den registrerer, når cylinderne er ude og inde. Der har vi 2 magnetventiler. Og det er vores kontradrøvleventil. Low-knap, eller low-stop, jeg ved ikke lige hvad den hedder. Og når man åbner den, så stopper hele maskineriet. Ja. Her har vi start og stop. Mangler lige noget her. Så har vi 3 indikeringsnummer. Det er, når magasinet er fyldt. Når vi har trykket på start. Og når den er i drift. Start. Hvordan var det at skrue derude, Mathias? Fail. Det går ikke, det her. Bare det ikke sker til ikke Næsten om det der. Ja, det var det. Du kan godt få Bare åbne det, bare åbne. Ja, vi har lige et lille problem. Sådan. Det, Mathias han kan ikke finde at smide den ned i magasinet. Hvorfor dokumentarstemme der, man? Det er det. Så lyser den. Lyser begge to, så den gør noget der. Det gør den så. Sådan. Der skulle have været en skuffe dernede, men vi har ikke lige fået den sat på endnu. Sådan. Tada! Kæmpe pisse, mand.